Velkommen til Døllefjeldet Musemarked, og vi er nede på Lolland. Og det, du lytter til nu, ser nu, det er tvnewsdanmark.dk. Gå ind på nettet, altså tvnewsdanmark.dk. Men Døllefjeldet Musemarked, der sker en masse ting. Vi er hernede, hvor Danmarks Radio næsten ikke kan nå ned, men vi kommer så og hjælper til, så I kan se noget rigtig godt hernede. Vi vil besøge standene, alle dem, der er lidt specielle, alle de sjove mennesker, der er hernede, og vores dejlige speaker. Vi har kun smukke speaker. Hun er blevet væk, og nu er vi to fotografer. Der er mig, der hedder Jack, og så har vi simpelthen Jens, der står bag ved kameraet. Ham kan ikke se. Og vi har slået løg. Det bliver mig på 68 år, der skal underholde jer i dag. Jeg håber, jeg gør det godt, og det er det. Døllefjeldemusse, det er noget for dig, og du står og ryster. Det gør jeg i hvert fald. Det er første gang, jeg skal op og prøve, så jeg er godt nervøs. Har du ikke prøvet faldskærmsudspring og alle de der ting endnu? Nej, så modig har jeg ikke været endnu. Det vildeste, jeg har prøvet, det er en ganske almindelig flyvemaskine, så det er første gang med helikopteren. Ved du hvad? Tag det roligt. Jeg har prøvet. Jeg prøver. Det går dog. Din mand, Lars. Ja. Du skal også op og flyve. Det skal jeg. Men du tager mor med? Jeg har prøvet det en gang før, så det tør jeg godt. Ja. Det er derfor. Men det koster kassen at tage den gamle med det her, ikke? Jamen, hun betaler for sig selv. Det er så smart. Nå, I har delt det penge? Ja, det er vi nødt til. Er det rigtigt? Kostpenge? Hvad med det? Ja, vi deler, hvor vi kan. Det må vi gøre. Det bliver vi nødt til. Og hvis jeg som gæst skal have spejlæg hos jer, så er det halv pris til hver. Ja, det er det. Ej, nogenlunde fælles husholdning. Ja, jeg giver bacon. Hej, I vores hus. Byens bedste nødder. Værsgo at smage. Dejlig varme. Dejlig varme, mandler. Værsgo. Byens bedste nødder. På dansk, der er det noget med gode babser hos pigerne. Ja, det er de. Men du sælger nødder? Ja, det gør jeg. Og de er gode? Og det er de, ja. Det er godt. Vil du være held og lykke med det, Ali? Tak skal du have. Og vil du ikke have en smagsprøve? Jo, jeg vil godt smage. Jeg tager også ind til fotografen. Kameramanden. Mm-hmm. Det er godt. Hvad skal du høre? Vandpibe. Hvorfor vandpibe? Det er fedt, bare. Det er sjovt. Hvad ser du? Det er meget fedt. Og du er også til vandpipet? Ja. Hvad sker der, når I vandpipe? Hvad sker der, når man prøver det? Ikke noget. Jamen, det er bare hyggeligt, og det smager godt. Men I har det fedt, I har det hyggeligt. Okay. Så vil jeg godt gerne høre synge og Døllefjeldet Musse. Kan vi gøre det? Ja. Okay, værsgo. Hvornår interesserede du dig for ost? Jeg er født på et mejeri, så det er jo faktisk i 1943. Det er jo mange år, men nu sælger du ost i lange striber, og du har gamle oste. Ja, og det er også fordi jeg hedder Gamle Ole selv, så kommer jeg selv nogle af de gode oste. Hvad er det værste, du har af det ældste ost? Hvad er det? Ja, det må jo nok være den her 15-årige Havarti. Okay, tør man lukke den op? Ja. Men den bider ikke, men den er skrab. Jeg vil indrømme, det er skrappe sager at kigge på. Er den levende? Ja, jeg har ikke tør at sætte den under en mikroskop, men man burde gøre det. Og så har vi en hernede på 17 år. 17 år? Okay. Hvad kan man bruge de gamle oste til? Fortsatvis til, enten spiser de dem på fedt og sky og en rom eller noget andet, hælder rom over dem, eller så putter de dem i en potkæse til at give det sidste ammoniaksmag. Er det ligesom vandpiber med de unge mennesker? Det ved jeg sgu ikke. Jeg var nødt til at have en ost igennem vandpipe. Ole, hvad er de mest almindelige oste, du sælger? Hvad er det? Det er jo alle de jyske oste fra de små mejerier derovre, der har smag. Det er nogen, der bliver lavet efter de helt gamle traditioner med ostekar, og de får frisk luft, og de bliver vendt og drejet og bliver svøbt i klæder og lagt i alle de æsker, de skærer sig op på hylderne. Og pædagogoste, altså børneoste, det har du også? Det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Det har du ikke? Det er supermarkedsoste. Okay. Jeg vil ikke tage hele markedet fra supermarkederne, så de skal også have lov at beholde lidt. Bille, hvad er det, du løber rundt med der? Det er et rigtigt svin. En fordrukken svin. Det kan man jo se her. Han drikker vino. Og jeg er lige ved at hen og handle herinde. De koster 250 kroner. Jeg har fået den for 100. Så
For 100 kroner, hvorfor, hvordan kan du handle med det? Jamen, det er, sådan har jeg gjort i mange år, jeg har handlet sådan. Og hele min familie er jo en gøjlerfamilie, så vi handler på den måde. Vi prutter på. Da du fandt din kone, handlede du også med hende? Ja, det gjorde jeg. Hun var dyr. Det gjorde han faktisk. Hvad siger du? Han siger, at du er dyr. Ja, det er jeg også. Og det var jeg også, da han fandt mig. Du er tilfreds med ham? Det er jeg. Du er glad for hende? Absolut. Okay. Vi har lige haft kårebryllup, så det er jeg meget glad for. I lige måde. God weekend. Tak. Okay, Elisa, du er alle vennerne med i dag. Hvad leder det efter? Noget af det vildeste vilde, der kan gøre pigerne bange. Jamen, hvem er jer? Noget, der gør pigerne bange? Ja. Man kan da ikke bare gøre pigerne bange. Men lige over hovedet på jer, der er de, og hvad gør man så? Jeg klarer hænderne. Det ser farligt ud. Det vil sige, at så ryger pigerne alene i armene på jer. Ja, det gør de. Jeg synes, I er nogle strenge drenge, ja. Hvem overdrager jer? Vores forældre. Tillykke med det. Tak. Bent, han har det mest uhyggelige, og der var nogle drenge før, de så altså noget, og det er noget, du sælger. Det er altså noget, du står og sælger. Jamen, det er jo sådan nogle nederkopper, der er mekanisk, og de er jo lydaktiveret, og jeg står jo med sådan en klapper her, og jeg skal bare gøre sådan her. Så ryger edderkopperne af. Okay. Og hvad med pigerne? Jamen, de skriger helt vildt en gang imellem der, og det er jo sjovt der, fordi altså, det er jo en del af underholdningen herinde i butikken der. Jeg håber, du får solgt rigtig mange af dem. Jeg er faktisk udsolgt. Tak skal du have. Hallo, piger. Kom lige herover. Jeg synes, I skreg. Ja. De er ret farlige. Nej, de er rigtig skræmmende, faktisk. Jamen, du skal få sådan en i hovedet. Ja. Hvad synes du om dem? Var de gode? Ja, de er meget sjove. Det vil sige, at hvis nu du havde en fyr her, en stærk mand med en god overkrop, så ville du fare ind og holde ham om halsen? Ja, det kunne man da godt, finde på. Det vil jeg også. Edderkopperne er det værd? Ja, at hvis der var sådan. Men okay, det er tre drenge bruger, må lige sige til jer piger, ikke? Kan I have det rigtig godt? Lækre lune, friske, splaske svær, dejlig, frisk og frugt! Katja, ja? Du råber og skriger. Sig mig, har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor tror du ikke, du har en kæreste? Det ved jeg ikke. Men hvis du råber sådan efter ham, som du råber for at sælge frugt, så bliver det svært at have en kæreste, ikke? Det gør jeg heller ikke. Katja, du sælger noget, der er sundt og noget, der er usundt. Ja. Det gør jeg. Der skal være noget til enhver smag, jo. Okay. Kassa, hvad spiser du selv? Jeg hælder mest til frugten. Det gør du. Og det er kærlighedsfrugt? Det kan vi godt kalde det. Okay, Kassa. Hej, lykke. Pia. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra nogen fra København og nogen fra Nykøbing. Kom lidt tættere på her. I skal ikke være bange her for TV News. Hvor... Vi kommer fra Lolland, faktisk, alle sammen. Ja. Og Lolland, er det her, hvor der ikke sker noget? Der er arbejdsløshed, og men I ligner nogle politibetjente. Ja. Ja, det er det. Vi kommer også herfra. Vi er politibetjente her. Ja. Sig mig, hvornår er du uddannet? Hvornår jeg er uddannet? Som politibetjent. Jamen, det... skal du være politibetjent? Nej. Kunne du tænke dig det? Nej. Hvad med dig? Jeg vil gerne være politibetjent. Men så kan du lægge nogen i benlås. Nej, ikke nu. Ikke nu. Okay, hvad sker der derinde? I kan få mændene til at stribe? Ja. Mod betaling, så smider de tøjet. Hvad koster der at hive undertrøjen af sådan en tjener? 50 kroner. 50 kroner? Ja. Yes. Og du glæder dig? Ja, det gør jeg. Så vinker til mig bare. Lykke. I skal til damefrokost. Det er korrekt. Men med fyren ved siden af, du må ikke være med. Nej, jeg må desværre ikke komme ind. Jeg vil rigtig gerne. Er du jaloux? Nej, det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Men der er tjenere, man kan klæde ham af. Nå, men ved du hvad? Ved du hvad? Jeg stoler på hende. Og har du en god overkrop? Ja, det har jeg. Det har jeg, det må jeg sige. Det så, må kunne, jeg sige. Så kunne du lige så godt være tjener derinde. Jamen, det er rigtigt. Men der er jo rift om pladserne jo. Ja. Må vi se din overkrop? Kom med den. Den er godtaget. Okay. Nu skal jeg høre damefrokost. Er du jaloux nu? Ja, hun skal være ind. Ja. Det er en jaloux-type. Har han fortalt, du skal passe på? Ja, ja. Men altså, hvad han ikke ved, han er ikke ond af, vel? Hvor mange penge har du taget med til tjenerne? Du, 50 kroner for en undertrøje. Jeg har taget mange penge med, jo. Ja, omkring 500 til det. Så er det dig? Ja. Er det dig, der betaler de her undertrøje? Det må gå ud af hendes egen lommepenge. Okay. Døllefjelde Musemarked.
Er det ved at få stress nu? Nej, nu er vi ved at skal slappe af, fordi nu er vores plads fuldstændig, som den skal være. Solen skinner, alt er stille op, og det hele har kørt nu halvanden dag, og nu har vi halvanden dag tilbage, så vi ser rigtig meget frem til i dag og i morgen. Altså, du ligner heller ikke en, der er stresset. Du ligner en ny menneske. Hvad har du nye briller? Ja, skal vi gætte på det? Ja, det er i hvert fald rigtigt, ikke? Men det her er jo ikke et... Det er jo ikke et enmandsprojekt, altså meget, det afhænger jo af de 750 hjælpere, der kommer til Døllefjeld Musemarked i Storbededagsferien, og de knokler bare derude på arme og ben og albuer for at servicere vores gæster, så uden dem, så var der ikke noget dølle heller, ikke på grund af mig. Ved du hvad, de er også professionelle, vi har været igennem dem, vi har prøvet dem, og jeg synes, de er rigtig dygtige. Jamen det er de bare, altså der er opbygget rigtig, rigtig meget erfaring hen igennem årene, og det skal man bare bringe videre med sig fremad, når der kommer nye afløsere, så det er de rigtig gode til. Otto, damefrokosten, vi filmede den sidste år, den var populær, den har fået 10.000 hak, altså inde på YouTube. Hvad vil du sige til vores seere? Vi må ikke bringe den her gang, men jeg forstår det godt. Kan du sige til dem, at vi må ikke, men vi kan optage den udefra? Jeg kan sige så meget, så der i år er ved til en holdning om, at sidste år var der rigtig meget fokus på de damer, som var derinde. I år har vi valgt den helt modsatte løsning, så i år får de 1.200 damer, de får det hele for sig selv. Der kommer ingen optagelser eller noget som helst, heller ingen billeder. Så det er det valg, der er i år. Nu skal de virkelig have det for sig selv og kunne sige, at vi har været helt alene til Danmarks største damefrokost. Og det forstår vi godt. Det er godt at være fri fra kamera, når man er derinde og sløser løs. Men vi glæder os til det, og de skal nok hygge sig. Vi snakker med dem nu derovre. Jamen, I skal ikke. Hvad er det for noget, du er i gang med? En stol? En massagestol? Ja, jeg synes, det er dejligt. Det er fantastisk. Hvorfor synes du, det er dejligt? Hvorfor fyren, din kæreste, kan ikke bare gøre det? Jo, men den tid er ligesom lidt passé. Altså, nu må det være stolen, fordi at, han gider jo ikke rigtig. Du er altså forelsket i stolen nu? Ja, det er meget. Ja, den koster nogle penge. Koster mange penge, men jeg tror, den vil være det værd. Men du er med på den? Med på den? Ja, det kan jeg love dig for, ja. Okay, tak skal du have, Rikke. Ja, selv tak. Mikkel, Rikke, din kæreste, yes. Hun vil hellere have en massagestol. Hvorfor gør du ikke noget ved det? Nej, det får jeg ikke noget ud af. Det er alt for hårdt på hænderne, og ja, jeg fylder snart 30, og ja, det må slut. Hun må klare det selv. Men så sparer du også massageolien. Så sparer jeg også massageolien. Det er godt. Det er rigtigt. Held og lykke med tak det. Tak for det. Hej. Hej. Dennis, Rikke, hun er så begrejst med den stol. Hvorfor? Jamen, fordi den giver en fantastisk og unik massage, som mange mennesker har brug for i dag. Jamen, hvorfor kan folk ikke bare massere hinanden? Det gjorde man i gamle dage. Det gjorde man i gamle dage, ja. Det er man simpelthen gået væk fra. Selv min kone, hun siger, at vi har kendt hinanden i 3 år, og hun siger efter hånden derhjemme, det er sådan en død hånd, der masserer mig, så derfor har vi haft stor succes med massagestolalternativet. Er du gift, eller? Det er jeg. Så har du en masse massagebriks alt derhjemme? Jeg har det hele. Jeg har senge med massage, og det er fantastisk, og folk bliver helt begejstrede på Døllefjeldemarkedet, når man spørger, manden, om man må give hans kone en tur i seng, så bliver det vildt begejstret. Og hun er glad for dig. Det er hun, det er hun. Og alle dine maskiner? Alle de maskiner, ja. Er de dyre, sådan nogle der? Der er forskellige priser. De starter helt ned fra 500 kroner op til, man kan få dem til en 30-40.000, ikke? Afhængig af, hvad man er. Hvis man nu vil have en til 5.000, og man kun har 2.000, hvad gør man så? Ja, så skal man i hvert fald i den blå avis, eller finde andre alternativer. Nå, men det vil sige, det er bare køb fuld cool cash og sådan hjemme. Ja, yeah, cool cash, og så og ikke gå på kompromis, når man snakker massagestol. Fordi og så er prisen den rigtige? Prisen er den rigtige. Det er i hvert fald de mest købte modeller, vi har. Tak skal du have. Du har fået en hund med i købet. Du kiggede efter mor, men fik en hund med. Ja, det må man sige. Den er en del af pakken. Men den kan synge. Er du der, der har lært den at synge? Nej, det er det ikke. Det er Mette. Hun synger selv, så hun har lært det der at synge sammen med. Okay, Bette. Hvad faldt du for? Var fordi han ville gå tur med hunden, eller hvad? Nej, det er fordi, han er sød, og han er langt hår. Han er sød og langt hår. Vi skal lige have et godt billede her. Hvad siger du, Mike? Ja, hvad jeg siger? Du er sød, og du er langt hår. Ja, men jeg har jo bare et langt hår. Så... Og hestehalen. Ja. Du hiver ham lidt i hestehalen. Det vil jeg ikke svare på. Okay, held og lykke med det, ikke? Jo, tak. Frederik, ørepropper. Hvorfor ørepropper på et stort marked, hvor der er mange mennesker? Ja, for dem for bassen. Der er larm hele tiden.
Du går ikke til teknofester? Nej, dog ikke. Men de kan bruges det til? Ja, sagtens. Maria, hvorfor tror du, folk køber ørepropper herinde? Det er, når børnene skriger efter is, og ah, vi vil have legetøj og sådan noget. Og der er du sikker på, at der er ørepropper sagen? Det er sagen. Men hvad med svigermor? Ja, det kan måske også godt være, at man skulle have et par ørepropper til hende. Der er noget til Randræks firmaer, så skal jeg på ørepropper. Ja, det er du hedder Isis. Ja, du er ikke medlem af IS-selskabet, IS. Nej, det er jeg ikke. Men du hedder Isis. Ja, det hedder jeg. Fantastisk. Ja. Hvad laver du? Du er helt vild med nisser. Nej, det er faktisk sjovt, fordi at vi har en ven, som hedder Niklas. Og han har gået i flere dage og snakket om, at han ønsker sig en havenisse. Så vi har været på jagt efter en havenisse. Vi har bare ikke fundet den rigtige. Nej. Og så så vi den her, og så tænkte vi, vi maler den der selv. Den her kan man vente på om og vise til kameraet. Vi kan, ja. Sig mig, Isis, nogen hader nisser. Du er vild med nisser. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er faktisk lidt bange for nisser. Er du det? Ja. Hvorfor bange for nisser? Det er sådan noget, det går ind over med dukker og sådan nogle andre ting. Altså har man fået en, så har du 1000 i løbet af... Lige præcis. Og det er det bliver, man bliver bange for dem. Nikolaj, hvad med dig? Skal du også have nisse? Jeg er faktisk ret vild med nisser. Jeg synes, der skal være nisser over det hele. Men nu synes vi, at den her var til Niklas. Ja. Jo, men havenisser for eksempel, ikke? Er det ikke pissirriterende? Nej, de er hyggelige. Hyggelige nisser. De er faktisk bedre end julenisser. Ja. Julenisser er irriterende. Kravlenisser, det... Ja, man skal have dem. Reklamenisser i fjernsyn. Du er vild med... Du ser alle reklamerne med reklamenisser. Det gør jeg faktisk. Det gør jeg, ja. Hvorfor? Jamen, reklamer er jo bare sjove. Ja. Sig mig, du hedder hvad til mellemnavn. Hvordan kan man hedde hvad? Det kommer fra Jylland af. For det meste af min familie, de bor faktisk i Jylland. Så det har været hest ikke snart rigtig længe. Men du er totalt vild med is. Ja, is. Du har is kan godt. Han kan rigtig godt lide is. Ja, det er det bedste, jeg ved. Specielt sådan fløde is. Men du har også fået lavet en tatovering. Det er jo på modedag. Må jeg prøve at se tatoveringen? Den har jeg fået lavet til min kæreste Isis. Den handler om is, simpelthen. Det er fordi... Og det er sgu da en isbjørn. Ja, det er da en isbjørn. Nu har vi selv malet den en lille smule blå hernede, fordi at den skal tegnes op og være blå hele vejen op. Tillykke med den. Ja. Tillykke med den, hvad? Nu skal jeg lige over snakke med Isis. Isis, er du ikke stolt? Jeg er meget stolt. Jeg er faktisk så stolt, så jeg har fået skrevet, hvad? Lige nede under ballen. Lige under ballen? Ja. Det må vi ikke se, vel? For min skyld må I godt. Må vi? Lad os se det. Må man, er det okay? Må man det på tv? Det må man godt. God tatovering bag på ballen der. Der er den der. Vi dækker lidt her. Vi skal lige der. Der har vi den. Du skal lige flytte hånden der. Ja. Nå, der. Okay, det behøver jeg ikke se. Den er hjemme. Den er hjemme. Isis. Ja. Tak for en god oplevelse. Et godt interview. Op kameraet, man smiler også. Tak skal du have. Held og lykke med hvad? Flemming, du har købt dig et våben. Skal du hjem og skyde svigermor? Nej, det skal jeg ikke. Hvad skal du så bruge det til? Jeg skal bruge det til at skyde på mål. På mål? Ja. Hvad, målmand eller hvad? Nej, det er, jeg sætter nogle dåser op eller et eller andet, og så kan jeg bruge det til at... Altså bruge det til at ramme og sådan noget, sådan at jeg har noget aktivitet at lave derhjemme. Ja. Det er den nye lov med, at man ikke må bruge sådan nogle våben. Synes du, det er helt fjollet? Ja, det synes jeg lidt. Hvorfor? Det gør jeg, fordi jeg synes, at også folk, der godt kan finde ud af at bruge det, jamen vi kan jo godt finde ud af at gøre det ordentligt. Vi skyder jo ikke på folk eller noget som helst andet. Altså. Det gør vi ikke. Held og lykke til mandefrokost. Ja, det skal jeg. Det er andet år, jeg er med, hvor vi er nogle stykker, der er gået i skole sammen, som så har valgt, at vi skal hygge os lidt. Sig mig, konen, kæresten, er hun over til damefrokosten? Nej, det er hun ikke. Jeg har ikke nogen endnu. Så. Hun kommer nok, du ved. Hun kommer med tiden. Men stik, flæsk, persillesovs, det er lige... Ja, det er rigtig godt. Det er for os ikke bedre. Okay. Og dig, har du sendt konen til damefrokosten? Nej, jeg har ikke nogen. Okay, du er lidt på dating måske? Ja, prøver jeg i hvert fald. Ja. Du skal til mandefrokost med alle mændene. Hvad skal jeg spise derinde? Vi skal have stikflæsk. Og det er lige dig? Det er det i hvert fald. Ja. Og du skal også til dame, til mandefrokost? Ja. Hvorfor går du lige til mandefrokost? For at komme lidt i stemningen jo. Og der er god stemning, når danskerne de går til den. Ja. Det starter med én dukke og ender med mange. Det ender med mange, men det er... Men med ulve går lidt ned, kan du nok se. Der var jo stor handel på dem her i går. Jeg fløj det ud, jo. Ja, jeg så i går, der var virkelig mange mennesker, og vi kunne ikke få fat i dig, men nu er vi her. Ja. Men sig mig, er det så populært med dukker? Nej, ikke længere. Det er aftagerne. Men det var det da ikke i går? Nej, men var nok den eneste, der sælger porcelænsdukker. Der er næsten ingen, der sælger porcelænsdukker, jo. Men du gør? Ja, og derfor har en rimelig salg af det, jo.
Ved du hvad, du skal sælge med regnvejr, så kommer kunderne ligesom ja. I går. Ja. Du sælger nogle helt andre ting. Du er både gamle ting og rigtig spændende legetøj. Ja, det har jeg. Det er jo det, der skal tage med markedet. Det der marked, hvor det bare er nye ting, det er ikke noget for mig. Nej, jeg synes også, det er død spændende, for mange af de ting er det, ungerne kigger på, lægger mærke til. Ja, det er det. Det er de gamle ting, dem der er solide. Det er trælegetøj, det er gamle biler, og det kan ungerne godt lide. Så du modstander af alle dem, der køber det ene samme sted, og så lige meget hvor man går, så er det nøjagtigt det samme, ja. Man kigger på. Det er du ikke. Nej, det bryder mig ikke om. Der må godt være forskel på tingene. Der er forskel på folk, der er forskel på børn. Ja, ikke? Og sådan skal det sgu være. Jørgen, du står med sådan noget krigslegetøj. Er det lige dig? Nej, det er det faktisk ikke. Men du kan godt lide at lege med det. Nej, jeg er nysgerrig. Fordi de ligner lidt for meget rigtigt, faktisk. Ikke? Og det er et problem, at det ligner for meget rigtigt? Ja, fordi man kan jo tage fejl. Ikke? Det er faktisk det, der er værst af det, synes jeg, ved det noget her. Vanen altså, men så skal der være noget, der kan skyde noget jo. Nå, jeg troede, der lå en lille bankrøver i dig, at du var ved at købe ind. Ej. Og så mor skulle have en ordentlig julegave. Nå, det passer ikke. Nej. Nej. Det kunne nok blive på en anden måde. Det er i orden. Men det er rigtigt. Det ligner meget ægte ting i dag, og man kan tage fejl på afstand med det. Ja, du kan bare se, den der ligger derovre, af kåren, ikke også? Den er... Prøv lige at tage den, Jørgen. Den der. Og den der. Sådan der. Det er den der, alle terrorister tænker særlig bruger, ikke også? Man ser, den ligner 100%. Ja. Det er rigtigt. Hvis jeg så nogen stod med den i en skov, så ville jeg nok blive bange. Ja, man kan jo ikke se, om det er den, eller det er legetøjsvåben, vel? Nej. Men magasinet er helt lortet og man til, ikke? Så. Ja. Men okay, man kan købe meget på markedet rundt omkring. Ja, det kan man. Man. Tak skal du have. Det var så det. De har alt muligt her, jo. Så du er ikke krigsliderlig? Nej, nej, det er jeg ikke. Jeg har taget de der 12 måneder, jeg skal have i sin tid. Tak skal du have. Per, vildsvin, også i år. Ja, igen. Og det bliver vi ved med. Fordi til Døllemarked, der hører vildsvin og damefrokoster og en masse gøjl og fest og ballade. Jamen, hvad har du med vildsvin at gøre? Det var faktisk mig, der startede det for cirka 20 år siden. Men så på grund af, at jeg er dårlig og sådan noget med dårlig hofte og dårlig ryg, så har jeg måttet holde op. Du skal da bare spise noget mere vildsvin. Jamen, jeg har jo ikke bestilt andet i alle de år. Man skal nok passe på ikke at spise for meget. Men du har det bedre nu? Ja, sådan. Jo. Har du sørget for en for vildsvin med vitaminer i? Altid. Altid. Det får en morgen, middag og aften. Det får holdt liv i ham. Er det dyrt at købe det her? Ja, det er det. Det er det. Men det er jo frivilligt op til Døllemarked, så det kører jo derudad. Hvad koster et stykke vildsvin? 60 kroner kiloet slagtet væk. Jamen, når man køber en sandwich her? Nå, den koster 55 kroner. Sandwich eller pizzabrød. Og du er sikker på, at den smager godt? Ja, det gør den. 100%. Tak skal I have. Vi vil have vildsvin. Vi vil have vildsvin. Sig mig, vildsvin. Hvorfor skal det være vildsvin? Det er meget bedre end alt andet. Meget, meget bedre. Hvad med en hotdog? Nej, for helvede. Gammel pølse, mand. Det gider vi ikke. Det skal være ordentligt kød. Hvad siger du? Hvorfor spiser du vildsvin? For det er godt jo. Det smager godt. Det er bare dejligt. Okay. Jamen, det er godt. Jamen, velbekomme, drenge. Er du også et vildsvin? Ja, selvfølgelig. Min kæreste er også et stort vildsvin. Hvad mener du med det? Han er et stort mandfolk. Okay, Stephanie. Held og lykke med det. Du er kendt for at fyre svinene af. Hvad mener du med det? Jeg brænder dem af. Du brænder dem af? Jeg brænder dem simpelthen af, så de kan få noget at spise derude. Når du siger svinene, du har i en tidligere tid ind som tillidsmand eller noget i den retning, ja. Ikke? Jo, det er nemlig rigtigt, ja. Men hvad med svinene derinde? Ja, der er ikke nogen svin, det kunne ligge her. Men du ordner vildsvinene hernede på Døllefjellet. Det gør jeg nemlig, ja. Det er nemlig rigtigt. Lige meget om du er tyk, tynd eller rocker, det er her, du køber dine sokker. I hurtigt frisk, så laver vi en god handel. Giften, gaften, guften, selvfølgelig skal I da have sokkerne med hjem i skuffen. Der er 25 par tennissokker på. Rasmus, du er sgu da en sjov fyr. Du sælger sokker, ikke? Jo, det er korrekt. Men sokker, er det ikke på engelsk, det betyder noget i fodbold? Jo, det gør det. Absolut. Sig mig i gang. Sælger du mange sokker her? Det kan du tro. Det vejret er jo godt, så det trækker jo mange mennesker, så der har jeg været rigtig godt gang i. Er der forskel på sokker? Nogle man får sure tæer i, og nogle man ikke får det i? Der er jo for, der er aldrig sure tæer i vores sokker. Okay, held og lykke med det. Tak skal du have. Byens bedste taskere. Salim, du har byens bedste tasker. Er det ikke pigerne, der plejer at have de bedste tasker? Jo, der er mange, der har mange bedste tasker, ja. Store tasker. Salim, du sælger jo alt muligt tasker, og det er nogle flotte tasker, du har. Men GPS-tasker, det er noget helt nyt. Du har haft en enkelt.
Ja, det er helt rigtigt. Jeg har haft en, og den har jeg solgt. Og det er, når tyven har været ude at sælge en taske, så kan man finde den igen? Simpelthen. Man kan bare spore den, og man kan gøre det gennem mobiltelefon, hvis man vil det også. Ja. Og det er ikke noget, du har mange af. Det er bare en prøve, du havde? Det er en prøve, jeg havde. Jeg havde den kun en, og det blev solgt med det samme. 2 timer efter. Det er nok en, der har været ude fra tasketyveri. Men tillykke med de bedste tasker. Kom nærmere, mine damer her. Vi har alt i legetøj, fjernstyret, biler og det hele. Gary, så tag nu lige ro. Gary, hvad sælger du af legetøj? Er noget helt specielt? Jeg har alt. Den vildeste, den skal du næsten lige høre. Jeg har lurejørgen. Gary, er den fræk? For så vil vi ikke have den på TV. Ja. Prøv at høre, den er lige under bæltestedet. Ja, lurejørgen, han kom til mig en dag og siger, Gary, kan du ikke skaffe den? Lurejørgen, ja. Altså, en, der lurer. Lurejørgen, ja. Nemlig, lige præcis. Han kom til mig en dag, så siger Gary, du har altid biler, kan du ikke skaffe noget sjovt? Så siger jeg, jo, hvad vil du have, siger Lurejørgen. Lurejørgen, han siger til mig, kan du ikke skaffe en helikopter med webcam? USB over det hele. Jo. Prøv at høre. Helikopter. Der gik lige 14 dage, så havde jeg helikopteren med et lille kamera. Og Lurejørgen, han siger, Lurejørgen, hvorfor skal du have kamera i? Så siger jo. Lurejørgen, han elsker alle steder ude på stranden. Han sidder på sin lille pind op i bilen, så kører han lige hen over stranden, så siger, hvor ligger de dejlige damer? Og Lurejørgen. Men sig mig gang, kan flyve lydløs sådan en? Der er jo knap. Du kan både trykke lydløs, og du kan trykke, så du kan se, hvor det er henne. Og man kan ikke se, når den filmer. Hvor mange har du solgt af dem? Jeg har solgt 12 bare i dag. Har du flere tilbage? Jeg har kun den her tilbage. Og den er gemt bagved, fordi det er kun Lurejørgens venner, der ved, hvor jeg står. Gary, held og lykke med dit salg hernede, og det var dejligt at høre alt det nye, det er. Jo, tak skal du have. Og jeg kan lige sige dig en gang, næste år, så har vi mange flere. Ikke? Og takket være guderne, så flyver vi godt. Så næste gang, I skal til Lurejørgen, nej, ikke Lurejørgen, næste gang til Gary, så er det her, man køber en helikopter til, ligesom Lurejørgen har købt. Yes. Jamen, det er godt. Sockermanden Gary, og selvfølgelig kopteren. Andreas, du skal op og køre på sådan en. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg skal da lige prøve at se, om det er sjovt. Men der er noget, du skal være politibetjent, og dem skal politiet bruge i fremtiden. Ja, det skal det. Ja. Men det siger fange 20 med, og du, der ligger altså en politibetjent i maven på dig. Ja, det gør der. Så du er god til at give bøder. Ja, det er jeg også. Og hele. Men din søster har ved siden af. Vi spørger lige hende, om det er rigtigt. Sig mig, er han sej? Ja, han er rigtig sej. Du mener, han er rigtig sej. Hvorfor? Han er høj, og så er han jo sygt stor og det hele. Og du har holdt ham ud i hvor mange år? 18 år. Har det været hårdt? Ja. Du tør godt lade ham køre på sådan en? Ja, sådan nej. Og jeg håber, du bliver en rigtig dygtig politibetjent. Jamen, det gør jeg da selvfølgelig. Hvad er det for noget, nogle vogne, man kører rundt med? Jamen, det er nogle amerikanske Segway. Og det er den eneste, der har lavet dem, det er amerikanerne. Så det er rigtig flot og sjovt køretøj. Man ser, at politiet kører på dem i USA. Ja, og du ser i alle feriestederne, at i Prag for eksempel, der kan du leje dem. Og jamen, Tenerife, der kører det på stranden, for det er ligesom dem, jeg har her. De har stranddæk på, der kan du køre på stranden. Men folk, de elsker det, er det svært at køre på dem? Det tager cirka 2 minutter, så kører man på den. Som er kørende? Det vil sige, at pensionister kan godt køre med det? Simpelthen den ældste, jeg har haft, det er en på 81 år, og så har jeg rent faktisk haft en med et ben, der kørte den anden ben af stokken. Men det er jo ikke det eneste, du har. Hvad er det, du rigtig har? Jamen, jeg har jo en legeplads for alle. Vi har jo alt lige fra baseball, som den eneste maskine i Europa, en af Europas største minigolfbaner, vi har fodboldgolf, frisbee, udsatsbane, ja, vi har alt til en helt. Og det siges jo, at når ægtepar er ved at blive skilt ad, ved at komme op og toppes og blive skilt, så kommer de ind til dig og får et kursus og lege med alle de ting, og så er de gode venner igen. Det er simpelthen, man bliver simpelthen så glad. Det er en stor park, vi kører rundt i. Så det er simpelthen bare sjovt. Sig mig, Michael, hvad er det for et apparat, du står med i hånden? Det, jeg står med her, det er en fartmål, og den kan måle hastighed på mange forskellige ting. Jamen, er det ikke sådan en, politiet har? Det er blandt andet sådan noget, politiet har også, jo. Det er det. Men er det noget, du sælger? Ja, jeg er begyndt at sælge det, ja, fordi jeg er lidt træt af at få så mange fartbøder, når man kører 3 km for meget i timen også. Så er vi nogle stykker, der synes, det var meget sjovt at se, hvor hurtigt politiet kører, om de overholder for hastigheden også.
så vil jeg drille dem lidt, og så er vi begyndt at sælge sådan nogle her også. Det vil sige, at der er en advarsel til politiet. Nu skal politiet passe på med at køre for stærkt. Det skal de. Men noget med en gruppe, altså en hel del, der vil gøre det, inden for nu af? Ja, vi er ved at lave en lille forening nu, der skal prøve at se, om vi kan få dem ned med nakken nu, ja. Og se, om de også kører for stærkt. Ja. Så kan de smage deres egen medicin. Så ned med farten, politi. Så fra nu af, så er der altså farligt at være politibetjent. Simpelthen, vi kommer efter dem, ligesom de er efter os nu. Og det med dokumentation med video og alt muligt, altså. Ja, ja, vi har overvejet, at vi skal tage her kamera på os, og vi kan sende båndet ind til dem, og så kan de se, hvor hurtigt de kører os. Så håber vi ikke, at politimesteren skal ud og køre en tur om søndagen. Ellers må jeg bare ringe til mig, så kan jeg sende ham video. Jeg skal lige høre jer, Tanja, I måtte ikke smule øl med ind. Det ville jeg ikke gjort. Nej, nej, det har jeg ikke, men du har nogle meget, meget, meget store noget derinde. Det er bare mine brystvorter. Ja, er det det? Prøv lige at se en af dem ud, bare for sjov. Lad os se en af dem. Nå, okay. Det er måden, man gør det på i dag. Altså, vagterne så ikke tage på her. Han tager i hvert ikke noget til det. De må jo ikke tage på os, så længe vi er kvinder og de er mænd. Så må de jo ikke kroppe. Så er det derfor, vi sætter dem her. Så der ølerne, de er varme. Ja, det er præcis. De. Præcis. Det er godt. Det er godt, de, ikke? Kan nu have det rigtig godt. Tak, lige måde. Du sælger alt i kærlighed, lige fra skeletter til hjerter, og jeg ved ikke hvad. Hvem er knuste hjerner? Ja, det sælger vi helst ikke. Vi håber på, at der er glade hjerter i poserne. Men du sælger også 6 lykkeposer. Ja. Hvad får man 6 lykkeposer? Jamen, det er jo sådan en lykkepose. Man ved aldrig, hvad der er i. Der er nogen, der håber på, at der er piger, søde piger i. Og sådan. Det kan man ikke vide. Hvem er til damerne? Er der også noget til damerne? Ja, det er mest til damerne, vil jeg sige. Har du prøvet? Nej, jeg sælger dem bare. Men så er der de her dukker herovre. Det er, hvorfor er det skeletter? Jamen, det er jo fordi, når man gifter sig, så er det for hele livet. Og her kan man se, så bliver man jo gamle sammen og dør sammen til sidst. Okay, jeg troede, det var dem, der led af den sygdom, hvor de slankede sig og ikke spiste mad og alt det der. Nej. Det kan man jo se, de ser også glade ud. Kan du forlive de gamle? Kan du det? Det kan man jo, når der er ægte kærlighed, ikke? Ej, hvor er det dejligt at se, hva'? Ja, ikke? De er sgu forelskede, de to der. Ja. Sig mig, har du en kæreste? Ja, jeg har en mand. Du har jeg en mand? Jeg er selvfølgelig også gift, ja. Og du har også nogen derhjemme i soveværelsen? Ja, det er da klart. Det har alle. Nå, det er godt. Så skal der ind i det. Goddag, piger. Goddag. Sig mig, hvad sker der her? Vi skal til damefrokost. Og hvem er dig? Jeg skal også til damefrokost. Jamen, hvad koster det? 350 kroner. Ja. Der er ikke nogen mænd til stede derinde. Jo, masser. Mere jo. Der er tjenere, I kan klæde dem af, ikke? Jo, det er dejligt. Skal du klæde nogen af? Ja, det regner jeg da med. Det skal jeg. Vi skal da se noget ude. Det koster noget. Koster det ikke noget at tage? Jo, det gør det. Hvor meget det koster? 50 kroner. Hvor kommer I fra? Sarskøbing. Alle sammen. Alle sammen fra Sarskøbing. Er det udkendt Danmark? Hvad siger du? Er det udkendt Danmark? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Okay. Poppen, mand. Har I ikke gode ture?